hvem jeg er irrelevant, og hvem du er irrelevant. Jeg er ligeglad med dit køn, alder, nationalitet eller farve. Men der er en fælles ting, der er rigtig relevant for både du og jeg. Det er, at vi begge har en drøm gemt inde i os. En drøm, som vi ønsker at leve, men er pakket ind i undskyldninger og udsat den. Jeg har ikke tid nok. Jeg har ikke penge nok. Det er for tidligt at gå i gang, eller det er for sent at gå i gang. Det bliver garanteret alligevel ikke en succes. Vær realistisk. Jeg har ikke nok erfaring. Det var min største undskyldning. Jeg har ikke nok erfaring. Selvom min drøm den er så simpel en ting som at hjælpe andre, så følte jeg ikke min nuværende viden og erfaring var god nok indtil i dag. Hvis ikke jeg føler, at mine kompetencer udgør de drømme, jeg sagde i mine tanker, er det så korrekt at hjælpe andre. Hvis ikke jeg føler, at mine kompetencer udgør de drømme, jeg sagde i mine tanker, er det så korrekt at hjælpe andre. Det var de ord, jeg sagde til mig selv gennem måneder og år, om og om igen, indtil i dag. Ralph Waldo Emerson, faderen af amerikansk litteratur, han sagde engang, at livet er en rejse, ikke en destination. Det er altså ikke målet, der betyder noget, men det er vejen dertil. Så hvis du virkelig vil føle, hvordan det føles at leve sin drøm, bliver du nødt til at rette alt dit opmærksomhed, tid og energi mod den drøm. Du bliver nødt til at gøre din drøm til din livs mission. Din livsmission vil være at vende din ambition og intention til en operation om at leve din vision. Jeg siger det igen. Din livsmission vil være at vende din ambition og intention til en operation om at leve din vision. Det var mange joner. Men det er faktisk ret interessant, fordi ifølge dansk litteratur indikerer en jon enten en tilstand, en proces eller en handling. Så spørger du sikkert, hvad indikerer så et resultat? Vi mennesker er så glade for resultater. Hvor er resultatet? Men ser du resultatet? Ha! Det er ikke vigtigt. For som Emerson han sagde, er livet en rejse, ikke en destination. Ikke et resultat. Det handler om at kunne gøre din jon til handling. At kunne vende din ambition og intention, som ofte er en tilstand eller en proces, til handling. For når du gør tanke til handling, at der sker forandring. Og når der sker forandring, er du et skridt tættere på dit mål. Er du et skridt tættere på din drøm. Så hvis du vil leve din drøm, bliver du nødt til at forandre. Du bliver nødt til at gøre tanke til handling. Du bliver nødt til at vende din ambition, intention, operation, vision, livsmission til handling. Med mindre, at du vil stille dine drømme med dine træsko. Inviterer jeg dig til at gå ud og gribe livet, mens du har det. Gør din drøm til din livs mission. Det er hverken for tidligt eller for sent. Vær i nuet og sæt pris på nuet. For du får det aldrig igen. Inden jeg runder af for i dag, så har jeg en sidste meddelelse til dig. En ting du må love mig, du aldrig glemmer. Husk på, at drømmen kan blive til virkelighed. Lige meget hvilke forudsætninger du har eller kommer fra. Så grib dem. Gør tanke til handling. Din drømme venter på dig. Venter på at blive til virkelighed.